Ja, men det er jo fordi, at der står, at caféen havde åben, fordi du var på jobbet jo. Jeg er jo på læge. Kan du ikke? Ikke? Jeg kommer igen nu. Kæft, jeg synes, jeg bliver nedgraderet i det her firma konstant. Ja, UU-caféen. Nu er du lige pludselig bossen her. Jeg er assistant manager. Hvad? Jeg betaler fandme ikke 150 kroner for en burger. Ja, men jeg har ikke fået regningen.